Velkommen til Elite Camp Vestbirk. En campingplads, som ligger i det naturskønne område syd for Silkeborgsøerne. Det er en hyggelig og velfungerende plads, der er bygget op omkring filosofien, at når børnene har det godt og nyder ferien, så er der basis for, at såvel forældre som bedsteforældre kan slappe af, også nyde det og have en dejlig ferie. Elite Camp Vestbirk er familieferie med børnene i centrum og masser af aktiviteter. Der er altid noget at se frem til. For eksempel arrangeres sommerens grillparty og det store skumbad. Men den opvarmede swimmingpool med vandrutsjebaner er stedet, hvor der leges, bades, svømmes og hygges dagen lang. I hovedbygningen findes spa, sauna, solarium og massagestol. Og der er selvfølgelig også en stor butik, hvis du skulle gå hen og få lyst til en is. Og så ligger campingpladsen perfekt for ture. I bil, på cykel eller til fods. Hvis du for eksempel vil ud og opleve Gudenåen, Himmelbjerget, du kunne tage til Legoland eller Løveparken i Givskud. Din næste ferie på Elite Camp Vestbirk. En ferie, som vil blive husket længe.